Mit foredrag, det skal handle om, hvordan man legitimerer politisk vold, eller som jeg har kaldt det, hvordan man kan myrde uden at dræbe. Det vil sige, hvordan man kan begå vold, uden at føle, at man begår noget moralsk forkert. Og i billedet nedenfor, der ser vi et eksempel på noget sådan, nemlig fra en lynching i 20'ernes og 30'ernes USA, hvor det vi ser er det, man kunne kalde for en moralsk udflugt. Dels er det en udflugt i helt bogstavelig forstand, i det at en lang række gode bedste borgere har taget på søndagspiknik og slutter den gode familieflugt udflugt af med at lynche to sorte. Men det er også moralsk udflugt i den forstand, at det er en form for ferie eller pause eller suspendering af det moralske forbud imod at dræbe. Og endelig, og allervigtigst, så er det en moralsk udflugt på den måde, at de mennesker, som man tydeligt kan se er meget stolte eller glade eller begejstrede over, at det skete, har bekræftet deres moralske fællesskab ved at dræbe disse her to stakkels mennesker. Og det, som jeg vil prøve at snakke lidt om, det er, hvordan søren når man dertil, at man kan begå vold, ekstrem vold, og samtidig forstå sig selv som dybt moralsk, og måske endda, at det er volden i sig selv, der gør en til en moralsk person. Den første, som jeg vil prøve at introducere, er den franske filosof Camus, som har tænkt hårdest og dybest over de her ting og sager. Og han siger i 1951, vi lever i overlæggets og den fuldkomne forbrydelsestid. Forbryderne er ikke mere værgeløse børn, der anråber om kærlighedens tilgivelse. De er tværtimod fuldvoksne, og deres alibi er urokkeligt. Nemlig filosofien, som kan bruges til alt, endog til at forvandle mordere til dommere. Og det er lige præcis det her urokkelige alibi, eller den her filosofi, den her tankegang, forestillingsverden, som kan forvandle mordere til dommere, som jeg vil prøve at snakke lidt om. For der findes et underligt paradoks i politisk voldshandling, nemlig det forhold, at vi alle et eller andet sted, eller langt de fleste af os, er tilhængere af vold. Vi er tilhængere af en eller anden form for vold i en eller anden konkret specifik sammenhæng, men samtidig med, at vi ikke forstår os selv som voldelige. Så vi er altså tilhængere af en vold på den ene side, samtidig med, at vi ikke betragter os selv som voldelige på den anden side. Og det er det paradoks, vi har prøvet at vise, som er med til at skabe meget af den vold, som findes i verden omkring os. Vold er nemlig altid dybt problematisk. Det er selvfølgelig problematisk for offeret, den volden går ud over. Det er åbenlyst og klart. Men det er også dybt problematisk for gerningsmanden. Fordi vold har det ved sig, at den sætter spørgsmålstegn ved voldsaktøren selv som et moralsk prisværdigt individ. Hvordan kan man begå den her forfærdelige handling mod andre, og samtidig være et menneske om, hvem der skal stå respekt? Hvordan kan man leve med, at man har påført andre smerte, måske endda massemord, og samtidig forstå sig selv som en god familiefar, eller en kærlig mand, eller et godt menneske i det hele taget, eller hvordan kan man være en del af en nation, som har begået ekstreme voldshandlinger, og stadigvæk betragte nationen som et moralsk fællesskab. Så vi har altså det forhold, at volden skal forklares, eller rettere måske mere tydeligt, at volden skal bortforklares. Den skal i hvert fald forklares som noget andet end værende bare ren og skær vold. Den skal forklares som noget andet end ondskab, eller grusomhed, eller sadisme, eller brutalitet. Og den skal forklares som, nødvendighed, som forsvar, som næstekærlighed, som uheld, eller hvad det kan være. Det væsentlige er, at når vi har begået en voldshandling, så skal der følge en forklaring efter, eller også skal vi have forklaringen på plads, inden vi foretager voldshandling. Vold kan altså ikke stå alene, det bliver nødt til at medfølge en forklaring, det bliver til at medfølge en tale. Volden den taler også, ikke bare i sit rent konkrete voldsudtryk, men også før og efter som en legitimering eller en begrundelse. Og de to væsentligste måder, hvorpå det sker, er for det første, at hvis man er under angreb, eller hvis man forsvarer andre, der er under angreb, der kan vold være den eneste moralsk forsvarlige handling. Det er ikke at handle, hvis man står over for et folkemord, eller et terrorangreb, eller hvad det nu end kan være. Det er ikke at handle i en sådan situation. Det er det amoralske. Og vi har et velkendt udtryk for det fra opstarten til 2. verdenskrig, nemlig det er et udtryk for appeasement, eller eftergivenhed, over for en brutalitet og en undertrykkelse eller en vold, som vi havde det inden for vores rækkevidde at gøre noget ved. Og ikke gøre noget ved det, er det samme som at være medskyldig i vold. Hvad der måske er langt vigtigere, og hvad der bliver vigtigere og vigtigere i takt med, at den vestlige modernitet udvikler sig, det er, at vold skal forklares som det nødvendige middel til mindre vold. Vi får altså det forhold, at vi kan være voldelige, fordi at den vold, vi begår, den lover at udrydde en langt større, en langt værre form for vold.
Der er også et andet meget vigtigt paradoks, som vi bliver nødt til at gøre os klart, nemlig det forhold, at der er ingen, der starter vold. Alle reagerer altid allerede på andres vold. Det er også der, hvor det bliver muligt at begå vold, uden at forstå sig selv som voldelig, fordi man reagerer på andres vold. Man er tvunget ud i en voldssituation, man er tvunget til at reagere med et modangreb, man er tvunget til at reagere med en henrettelse, man er tvunget til på en eller anden måde at forholde sig til det forhold, at andre har begået en voldshandling, og at hvis de ikke bliver stoppet, så vil de fortsætte med at handle voldeligt. Og uden sammenligning i øvrigt, så er det også det, vi ser i uenigheden om, hvad der egentlig skete med terrorangrebet den 11. september 2001 mod USA. For George Bush og for den amerikanske administration, og vel for de fleste af os, der var det tydeligt, at den 11. september var et uprovokeret, uanmeldt angreb imod en vestlig by og mod civile ofre. Som George Bush han siger, 11. september begik frihedens fjender en krigshandling imod vores land. Der var altså fred indtil da, så blev der begået en krigshandling, og dernæst så var USA's reaktion at svare igen med vold for at hindre det næste terrorangreb. Og det er den normale måde at forholde sig til det på, og det er lige præcis også den måde, som Osama bin Laden og Al-Qaida betragter det. De siger nemlig modsat, fjenden har invaderet vores land og krænket vores helligdomme. Vi svarede bare på deres vold. Altså for Al-Qaida, for Osama bin Laden og for dem, der støtter den udlægning af verden, der var verden altid allerede voldelig, da 11. september den kom. Der havde været en lang tids kolonialisme, imperialisme og undertrykkelse af muslimer rundt omkring i verden. Og 11. september var bare første gang, den muslimske verden svarede igen på den vestlige imperiale vold. Det væsentlige her er ikke, hvem der havde ret i hvilken udlægning, men det væsentlige er, at begge parter er nødt til at benytte sig af samme argumentativ strategi, nemlig at påstå, at de gik rundt og var fredelige og var sådan set mest af alt passe sig selv, men blev angrebet og var derfor tvunget til at svare igen for at forhindre det næste angreb, som ville være langt værre, eller for at forhindre den undertrykkelse, som fortsat eksisterer. Og hvordan, den måde, vi kan komme lidt nærmere på, hvad det er, jeg prøver at sige her, det er ved at gå til den slovenske filosof Slavoj Žižek, der i en af sine nylige bøger, der hedder Vold, siger følgende, hvor han refererer et svar fra en amerikansk senator under 1920'ernes forbudstid i USA, hvor alkohol var blev forsøgt forbudt. Og en journalist stiller senatoren følgende spørgsmål. Støtter du forbuddet imod vin? Og så svarer senatoren ganske fint. Hvis du med vin minder den forfærdelige drik, der har ruineret tusindvis af familier, gjort ægte mænd til skvat, der banker deres koner og misrygter deres børn, der er jeg fuldstændig tilhænger af et forbud. Hvis du med vin mener den noble drik med en vidunderlig smag, der gør et hvert måltid til en nydelse, der er jeg modstander af et forbud. Og på præcis samme måde er det også med vold. De fleste af os, alle af os, er imod vold som det, der dræber og lemlæster uskyldige, men vi er for vold som det, der redder nationen, bekæmper terrorisme eller stopper et folkemord. På den måde er det muligt at være for vold i en konkret situation, men imod vold som sådan. Og igen er det der, hvor vi skal se den væsentlige måde, hvorpå vold kan legitimeres, nemlig det forhold, at vi kan intervenere voldeligt i en konkret situation, uden at vi dermed har sagt, at vi vil svare enhver udfordring eller enhver provokation med vold. Men vi gør det i den her helt konkrete, nødvendige situation, og vi gør det med mindst mulig vold. Vi gør det nødtvunget. Det er tragisk, at vi bliver nødt til at handle på den måde. Det er sidste udvej, men vi føler os tvunget til at handle på denne måde. Når det er sådan, at vi handler med det formål at minimere volden i verden, så skal der være et forhold mellem den vold, som vi udøver, og så den vold, vi forhindrer. Der skal simpelthen, for at sige det meget kort, være mindre vold i verden, hvis vi handler, end hvis vi ikke handlede. Og derfor så opstår der en doktrin eller en forestilling i hele voldsretorikken, som handler om den kun absolut nødvendige vold. Altså lige præcis den vold, der skal til for at løse det konkrete problem, og en vold, der altid er mindre end den vold, som den søger at forhindre. Der opstår simpelthen det, man kunne kalde for overskudsvold, som derfor bliver dybt problematisk for voldens moralitet. Hvis vi bruger mere vold, hvis vi dræber, lemlæster, torturerer flere mennesker, end der vil blive reddet, eller som ikke vil blive angrebet, hvis vi ikke gjorde det, der har vi et stort problem med vores voldsanvendelse.
Og derfor så ser vi også på en lang række forskellige måder, at der opstår et skel mellem nødvendig vold og overflødig vold, eller mellem nødvendig vold og overskudsvold. Og det har vi en lang række begreber for i en lang række forskellige registre. Vi har krig, som er den absolut nødvendige vold i en given situation, over for krigsforbrydelser, der er der, hvor man begår krigshandlinger, der går ud over krigens nødvendighed og ud over krigens love, og hvor den vold, man udøver, den simpelthen er værre end, end det formål, man ønsker at adressere. Vi har det også mere hjemligt, kan man sige, i forholdet mellem politiarbejde og politibrutalitet. Politi har en lang række voldsmidler til rådighed, de er kodificeret i loven og forskellige bestemmelser, og hvis de går ud over dem, hvis din situation handler mere voldeligt, end der var påkrævet, så kalder vi det for politibrutalitet, og så har vi en række institutioner og praksiser og straffemuligheder allerede på plads. Lidt mere kontroversielt, så kender vi det også i den distinktion eller den skelnen, vi laver mellem befrielseskamp og terrorisme. Altså det forhold, at det, som er kodificeret i en lang række bestemmelser, at det er lovligt, det er legitimt for en gruppe, der er undertrykt eller besat, at gøre modstand. Vi kender det fra vores egen modstandskamp, og vi kender det fra en lang række andre modstandskampe. Der findes situationer, hvor det er legitimt at bruge en vold for at hindre en generel undertrykkelse af befolkningen eller hindre en besættelse af ens land. Men selv i den situation, der er der grænser for, hvilken form for vold og hvem volden kan legitim kan gå ud over. Og hvis man går ud over den grænse, hvis man direkte retter sin vold imod uskyldige, hvis man begår massemord, hvis man bruger børnesoldater, hvis man begynder at torturere, så går vi over fra den legitime befrielseskamp over i det, som man så kunne kalde for terrorisme, eller bare måske bare kalde for forbrydelser eller krigsforbrydelser. Så også der er der en skelnen mellem den nødvendige vold, der skal til for at hindre en tragisk og forfærdelig situation, undertrykkelse og besættelse, og så en vold, der er for meget i forhold til det formål. Og endelig helt nede i det banale hverdagslige, der har vi en skelnen i straffeloven imellem selvforsvar og selvtægt. Hvis vi er under angreb, der har vi lov til at svare igen, men kun på en sådan måde, at den stopper voldshandlingen. Vi må ikke begynde at sparke på vedkommende eller dræbe vedkommende, hvis mindre vold kunne have stoppet situationen. Og det, der er vigtigt at få fat på her, det er, at for at politisk vold skal være legitim, så har den, som jeg allerede har været inde på, den har en lang række kriterier, den skal leve op til. Den kan ikke bare gå ud og sige, vi gjorde det her, og derfor så må det være legitim, fordi vi er legitime. Der er en lang række andre ting, som skal være på plads. Og der kan det måske være væsentligt og givetigt at kigge på den forskel, der er mellem den måde, hvorpå man begrunder privat og politisk vold. For politisk eller privat vold bliver meget ofte undskyldt med eller begrundet med, at man var vred, man var fuld, man var på stoffer og man var ude af kontrol. Det var sådan et øjebliks forglemmelse, det var et øjebliks vrede eller raseri, som gjorde, at man kom til at handle på den her beklagelige måde. Og det er ligesom den forklaring, som oftest benyttes i den lange række af private voldssituationer, lige fra sådan hustruvold til gadevold. Det er sådan noget, der opstår i øjeblikket. Vi handlede uden for os selv. Vi handlede uden for vores egen karakter, fordi vi var påvirket enten af vrede eller af stoffer eller alkohol. Den form for begrundelse, den duer ikke, hvis man er et politisk kollektiv, hvis man er en nation, eller hvis man er en hær, eller hvis man er en politisk lederskab. Så kan man ikke undskylde sig med, at vi kom lige til at begå et folkemord, eller vi kom til at invadere jeres land, fordi vi var vrede, eller fordi at vi lige var uopmærksomme et øjeblik. Det må jeg sørge med undskyld. Den form for overvejelse, den form for begrundelser, hører ikke hjemme i den politiske sfære. Det kan godt være, det er derfor, man gjorde det, men det er ikke den måde, på man kan legitimere det på. Der bliver man nødt til at snakke på en helt anden måde, nemlig man er nødt til at snakke i forhold til ro, overvejelse, kontrol. Man er nødt til at sige, at man havde overvejet alle situationer, man havde kigget på det her fuldstændig afslappet, roligt, kalkuleret, rationelt. Og den vold, man udøver, den tjener ikke kun ens eget formål, den tjener måske slet ikke ens eget formål, men den tjener et universelle nytte. Det er for menneskehedens bedste, det er for det internationale samfunds, på det internationale samfunds vegne. Det er altså en form for nytte, der går hinsides ens egen nytte. Det er den form for den fælles nytte for det fælles bedste, man udøver den her vold. Og så som meget væsentligt, så skal det være den sidste udvej. Man skal kunne vise, at man har forsøgt alle andre måder end volden. Og da alle andre udveje er udtømte og har vist sig nytteløse, der har man nødtvunget valgt at bruge vold. Vi så forløbet op til Irakkrigen,
hvor USA og de vestlige stater debatterede inden for FN-systemet, på mere eller mindre skræmt, forsøgte at få en legitimering af deres handling inden for FN-systemet, inden for det internationale samfunds rammer. Og først da man følte, at det var en nytteløs vej, der trådte man ud og sagde, i så fald, når det nu har vist sig at være nytteløst, der bliver vi nødt til at handle voldeligt og indlede Irak-krigen. Fordi det er den eneste måde, på vi får Saddam Hussein og Irak til at leve op til deres internationale forpligtelser. Lad mig prøve at give tre eksempler fra den virkelige verden, om man så må sige, på de her tre, nemlig ro og overvejelse, universel nytte og den sidste udvej. Og vi starter i en sydafrikansk domstol i 1964, da Nelson Mandela stod anklaget for kriminel virksomhed og for terrorisme. Og der sagde han følgende. Jeg benægter ikke, at jeg planlagde sabotage. Jeg planlagde det ikke i en tilstand af letsindighed, eller fordi jeg elsker vold. Jeg planlagde det som resultat af en rolig og sober vurdering af den politiske situation, der var opstået efter mange års tyranni, udbytning og undertrykkelse af mit folk fra de hvide. Altså ikke letsindighed, ikke sadistisk voldsløst, men en rolig og sober vurdering af den politiske situation. Den universelle nytte har jeg lidt kontroversielt hentet hos Timothy McVeigh, den unge amerikaner, som bombede den føderale bygning og dræbte 156 mennesker i et brev, hvor han forklarer, hvad han gjorde, og hvor han ikke undskylder, men forsøger at forklare, der siger han følgende. En psykolog vil nok se på mig og sige, han er en psykopat. Han har ingen respekt for menneskeliv. Langt fra. Jeg har stor respekt for menneskeliv. Min beslutning om at tage liv ved Murray-bygningen, jeg gjorde det ikke for personlig vinding. Jeg finder trøst i det. Jeg gjorde det for det fælles bedste. Hvad det fælles bedste end er, det får vi aldrig rigtigt så meget at vide om. Det væsentlige at lægge mærke til, at han finder trøst i det forhold, at han ikke gjorde det af helt personlige årsager, men på vegne af et eller andet ubestemt fælles bedste. Og endelig så har vi fra Ronald Reagans begrundelse for bombningen af Libyen i 1986, som svar på en række libyske terrorangreb, der sagde Ronald Reagan følgende. I dag har vi gjort, hvad vi blev nødt til. Hvis det bliver nødvendigt, gør vi det igen. Det giver mig ingen glæde at sige det, og jeg vil ønske, det kunne være anderledes. Det væsentlige er selvfølgelig her, at for Ronald Reagan på det her tidspunkt, på det her konkrete tidspunkt, den her konkrete situation, føler han ikke, at det kunne være anderledes, og derfor har han nødtvunget valgt den situation. Som konklusion, og for at det ikke skal ende i at blive set alt for fredeligt og roligt, alt for universelt nyttebart ud, og som, om at folk kun griber til vold som den sidste udvej, så vil jeg slutte med det, som jeg har kaldt en pervers konklusion. Nemlig i den forstand, at der findes et eller andet, der findes en perversitet, eller der findes noget paradoxalt, der findes noget skræmmende ved noget af det her, jeg har forklaret, som handler om det forhold, at når voldslegitimering den første er i gang, så er det næsten uværligt, at det ender med, at man legitimerer en brutal og grusom form for vold med henvisning til, at de andre er brutale og grusomme. Altså de andre, de er barbariske eller terroristiske, og derfor bliver vi nødt til at handle barbarisk og terroristisk. Vold er det eneste sprog, de forstår, og derfor så må vi give dem vold. Så der er et forhold her, som handler om, at den andens moralske overtrædelse, den andens barbarisme, den andens voldelighed, det bliver til mit frihedsbrev, til det, man kunne kalde for en uproblematisk, eller måske endda en form for moralsk grusomhed. Og som aller sidste afslutning, der vil jeg læse et brev op, som en tysk soldat sendte hjem til sin kone fra Østfronten i 1941, der illustrerer det her. I forgårs tog jeg del i det enorme massemord. Da den første gruppe af ofre ankom, rystede min hånd. Da den tiende gruppe ankom, skød jeg allerede mere roligt og sikkert på de mange kvinder, børn og babyer. Jeg gjorde det med tanke på, at jeg har to småbørn hjemme, som disse horder ville gøre det samme ved, hvis ikke 10 gange værre. Den død, vi gav dem, var en god, hurtig død sammenlignet med den forfærdelige torturering af tusinder og atter tusinder i det russiske hemmelige politis kælder. Børn fløj i en stor cirkel gennem luften, og vi skød dem på deres bane ned i hullet og ned i vandet. Lad os udrydde dette afskum, der har kastet Europa ud i krig. Altså her, det mest tydelige angreb, det mest tydelige brutalitet, bliver forsvaret med, at dem, man gør det imod, vil have gjort det endnu værre mod en selv,
og at det var de andre, der startede konflikten. Tak skal jeg have.